skal vi naturligvis lukke ned på den eneste rigtige måde, der er lukket ned på, mine damer og herrer. Så gør det det formodet det fede net, og vi elsker FC! Dette, mine damer og herrer, er det fedeste hold i Danmark. FCK! Det er kampdag, klokken den er kvart i bold. Jeg tager FC-trøjen på. Og selvom tusen tigger om en søndagsknald, så siger jeg nej, nu må jeg gå. Nu er der kun én ting, der tæller. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.